Hej med jer. Jeg vil lige fortælle jer omkring næste uges lektion, hvor at vi vil se på to be i nutid. Som nogle af jer måske kan huske på folkeskolen, så hedder det I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. Og det betyder egentlig, jeg er, du er, han, hun, det er, vi er, de er og de er. Det man kan huske, hvis man synes det er lidt forvirrende, det er generelt. Så hvis det er, at man snakker ental, så er vi heroppe. Ental, det er heroppe. Og så hedder det I am, you are, he, she, it is. Hvis der er tale om flere, så hedder det altid are. Og det er hvis der er tale om flere biler, flere huse, eller flere mennesker, eller uanset hvad det er, der er flere af. Hvis der er mere end en, hvis der er tale om mere end en i sætningen, så hedder det are. Godt. Hvis vi går lidt hernede af, så er den første opgave her. Der skal I indsætte to be i nutid, og jeg har lavet det første. Der kan I se, det hedder I am a man. Det næste, det hedder my family. Der er tale om en familie. Så skal man finde ud af, om det hedder is, are eller am. Hvad er det, der snakker om her? Og så må man gå op og se op i skemaet heroppe og sige, det var en familie, der var tale om. Det er altså for eksempel den eller det. Og det hedder is. Godt. Min søster og jeg, godt, så taler vi om mere end en. Så er vi altså hernede i flertal. Godt. I skal altså indsætte to be i nutid her i den her opgave. Så har jeg lige givet jer et par ord hernede, som I kan se på. Her skal I oversætte til engelsk, og det er selvfølgelig også, vi arbejder stadigvæk med to be i nutid. Jeg er en pige. Det hedder I am a girl. Susan og jeg er venner. Susan and I. Når det nu taler om mere end en, så er vi nede i flertal. Så skal I finde ud af, hvad det hedder her. Og så skriv det sidste ord, er venner, friends. Så skal I oversætte dem her. Så kommer vi ned til selve den tekstlæsning, som I har til i dag med The Wilson Family, som I skal læse i jeres bog fra Systime, som I meget gerne skulle få et link til. Den første opgave, det er en, nu ruller det lige lidt væk her. Den første opgave, det er det hedder multiple choice. Der skal man altså finde ud af, hvad der er falsk og hvad der er rigtigt om de her udsagn, der står her. The name of the family is Wilson. Det er rigtigt. Martha is a dog. Om det er rigtigt eller forkert. Og så videre og så videre. I opgave 4 hernede, der skal I besvare spørgsmålene på engelsk. Jeg har skrevet, at I skal bruge teksten og lave korte sætninger. I skal ikke til at opfinde den dybe tallerken og skrive en hel stil. Man skal svare på det, der står, og det skal man gøre kort og præcist. Det vil vi øve fra nu af og hele vejen frem til eksamen, for det er også det, I skal gøre til eksamen. What is the mother's name? Så tager man ordene herfra og bruger dem herover. The mother's name is Mary. What is the father's name? The father's name is, og så videre. Og så kan I se hernede som en lille hjælp, som måske nogen af jer synes, så har jeg indsat teksten, som vi skulle læse til i dag. Den står herover, eller den står hernede under. Måske det er en hjælp, og måske det ikke er. Det er akkurat den samme tekst, som den I skulle læse ind på Systime. Tak for den her gang. Jeg ser frem til at få jeres lektier. Det kan være, at jeg lige skal sige til jer, at jeg selvfølgelig altid foretrækker at få det tilbage i Word-dokument som vedhæftet fil, som de fleste af jer har lavet til i dag. Husk at lægge det ind i jeres afleveringsmap.
Og I er velkommen til bare at skrive her og svare på spørgsmålene her ved siden af, og simpelthen gemme filen på jeres computer, og så sende den til mig. I behøver ikke til at kopiere det over i et andet dokument. I kan bare gemme den under et navn og sende den tilbage til mig inde i First Class. Super, tak for det.